Som manden netop skulle til at køre bort med det, fik han øje på en rød tophue, som stak op af den tønde, der var øverst på læsset. Det var nissen. Han stak nu hele hovedet frem og råbte, i det han lå, så det klukkede i ham. Se, vi flytter nok i dag. Tak. Elisabeth, hvorfor flyttede den mand? Fordi at nissen drillede ham. Ja, men hvad gjorde nissen? Den flyttede med. Ja. Ja, tak. Så skal vi i gang med den næste historie, Tornerose. Vi læser den i kor. Alle, kom. Tornerose, for mange, mange år siden, levede der en bonde og en dronning, og de sagde hver dag, farven og glade med en lille barn, men de fik ingen. En lærer og dronning ville lade, der var en fødde bygende væk til hende, og den sagde, tak. Så skal I have den historie færdig til i morgen. Siden ned. Ikke sant? Det var dansk undervisning, vi overværede i en 3. klasse. Det var altså sige, at også forskoleundervisningen er lagt ind på centralskolen, førstelærer Nielsen. Ja, da vi i 1940 begyndte på den nye centralskole her, der nedlagde vi jo de tre toklassede skoler, der var her i kommunen. Men den ene af dem har vi bevaret som lærerbolig, og de to er så solgt til private. Vi skal jo have lærerboliger her på landet. Det har vi alle sammen. Ja, det er jo et rart privilegie at have. Ja, det er det. Absolut. Hvor stort er elevantallet på skolen? I øjeblikket har vi 150 børn cirka. Da vi begyndte skolen, havde vi 5 klasser og 4 lærere. Vi er så lykkelige, at vi har 7 klasser nu og 5 lærere. Og alle børnene går jo altså her, også for skolen. Der er ældste klasse har de ældste klasser, må jeg hellere sige, de 4 har 28-34 timer om ugen, men de næste klasser har 24, den yngste har kun, det første klasse, har kun 18, som loven foreskriver. Og hvilke fag er det så, man har? Ja, det er jo de samme fag, som vi havde under den gamle skoleform, men der er jo mere tid, vi har jo flere timer til hvert fag. Og derfor uden kommer jo flere nye fag. Jeg kan nævne for eksempel engelsk, hvor vores store børn får en 3 timer om ugen i engelsk. Der er også, vi har også tid til særklasseundervisning. Altså de læsesvage får nogle timer særundervisning om ugen. Specialfag som fysik har vi også med. Vi har gode apparater derude. Og man har ligefrem en fysiksamling. Har en fysiksamling til det samme brug, ja. Og pigerne, hvad får de så til gengæld? Ja, pigerne, nogen er jo med til fysik, men ellers har de jo deres gode fag. Det er jo særligt de lystbetonede fag, som gør, at alle børn synes, det er dejligt at gå i skole. Ja, det er håndgærning. Det er håndgærning, og det er husgærning, madlavning, hvor de får lært daglig madlavning og vask og rengøring. Og nu er skolen vel noget andet, har et andet formål, også end lige netop at undervise børnene i en landkommune. Er skolen ikke et samlingspunkt? Vi bruger jo vores gymnastiksal til sport og til gymnastik, og det er jo kommunens unger, der også benytter den, når vi har sportspladsen uden for skolen, hvor skolens elever og alle kommer og øver deres idræt. Skolens gymnastiksal bruges for øvrigt af kommunens folk til mange ting. Sport, også badminton. Og så har vi musikaftener og foredragsaftener i vinterens løb. Vi glæder os over, at folk
godt kan give afkald på radio og fjernsyn og komme op, når vi byder på noget, der er godt. Nu! 1, 2. 1, 2. Klar. Nu. Der bliver gjort meget ud af gymnastik på skolen. Her er det pigegymnastikken, vi får et glimt af. Pigerne viser et par af de øvelser, der indgår i undervisningsprogrammet. Heroppe er benet. 1, 2. Klar. Nu. 1, 2. 1, 2. Og fra gymnastiksalen kigger vi ind i skolekøkkenet. Her er de store piger ved at bage æbleskiver. I skolekøkkenet er der elektriske kogeplader, og pigerne lærer at lave mad, som den laves i den almindelige husholdning. Komfuret mangler ikke. De skal lære at tænde op i det og bruge det, men man erkender, at de piger, der går i skolen nu, får mere brug for at kunne arbejde med gas eller elektricitet, når de engang skal stifte hjem. Storvask og daglig rengøring skal også læres. På timeplanen står også musik og sang. Skolen giver en udvidet undervisning på dette område. Efter skoletid er alle velkomne i det store blokfløjteorkester.